år, nemlig siden 1965. Line dance, det er sådan noget med countrymusik og cowboyhatte og støvletramp og svedige klask på låret. Men det er altså også meget andet, og det skal en aktuel reklame ikke gøre grin med, mener fortørnede line dansere. De træner til VM i line dance. De kommer fra Kildebrønde Line Dance Forening. Og lige nu træner de finere teknikker i at danse vals. Det bliver meget federe at danse, når man kan lave en drejning på den rigtige måde. Normalt forbindes line dance med det her. Vaskægte countrymusik med gang i livsglæde. Man får det hele, synes jeg. En dejlig sport. Og så er der dem, der synes, at det her er line dance. Men TDC's version falder ikke i god jord i Kildebrønde. Line dance bliver altid portrætteret som værende kun med cowboyhat og strutskørt og cowboybælte. Og det er det jo ikke kun, fordi vores ungdom lider meget under at blive vist sådan. Jeg synes måske nok, at det giver et lidt entydigt billede af hvad line dance er, og sætter det lidt i bås. Faktisk synes man, at line dance gør så meget til grin, at TDC har fået et klagebrev. Efter TDC-reklamen tror jeg, mange af de unge ikke har lyst til at sige, at de danser line dance. Fordi at netop det, TDC-reklamen viser, er, at det bliver sådan lidt latterligt gjort, ikke? Men når man har danset i 10 år, så er der ting, der tæller mere. I folkeskolen var der noget med, at de var lidt efter mig, fordi at det var jo ikke noget, drenge gjorde. Men nu der synes de, det er her fedt at have mig med i byen, for eksempel. Eller, der er det altid mig, der skal danse. Og den her version af line dance, den har nogle særlige virkning. Altså hver gang der, så får jeg bare et grin, og så er det det. Altså, jeg tænker ikke så meget over, at de gør grin med det. Keep growing, keep growing, keep growing. Og dermed skal vi videre fra en slags fysiske udfoldelser til den slags, der foregår uden musik.